Den første ting, du ser i appen, er en liste med dine foretrukne kontakter. Hvis ikke du har valgt nogen foretrukne kontakter endnu, vil denne liste være tom. I søgefeltet kan du søge alle personer frem i din organisation. Søg navnet på den, du søger. Tryk på kontakten for at åbne kontaktkortet. Tryk på stjernen i højre hjørne, og vælg foretrukne for at få kontakten ud på forsiden. På kontaktkortet kan du se alle de informationer, der er på den pågældende kontakt. Du kan se ledighed, aktiviteter, telefonnumre og mail. Du kan trykke på telefonikonet og ringe direkte op. Du kan også trykke på sms-ikonet og skrive en sms direkte. Når du åbner højre sidemenu, kan du styre følgende indstillinger. Opkalds-ID. Her kan du vælge, hvilket nummer du ønsker at bruge, når du ringer ud. Aktiviteter. Her kan du vælge, hvilken aktivitet du ønsker at stå i. På venstre sidemenu finder du endnu en sidemenu. Her er der opkaldslog, hvor du kan se de opkald, der er besvaret, kald, der er foretaget, og dine ubesvarede opkald. Under voicemail kan du se, aflytte og slette dine voicemail-beskeder. Under ACD-grupper kan du se alle de grupper, du er medlem af. Du kan se, hvor mange kald, der er i kø, og hvor mange agenter, der er logget ind. Du kan også logge ind og ud af køerne. Hvis du er supervisor, kan du også administrere de andre medlemmer i grupperne. Tryk på ACD-gruppen, du ønsker at administrere, og tryk på de medlemmer, du ønsker at logge ind eller ud. Med appen kan du omstille din kald. Du kan omstille kaldet blindt eller præsenteret. En blind omstilling sender kaldet direkte videre til din kollega. Åbn appen. Tryk på kollegaen, du ønsker at omstille til. Tryk omstilling og vælg blind omstilling. Nu er kaldet sendt videre. En præsenteret omstilling giver dig mulighed for at snakke med din kollega først. Tryk omstilling. Tryk præsenteret. Nu ringes din kollega op, og dit andet opkald bliver sat på hold. Ønsker kollegaen ikke omstilling, kan du trække kaldet tilbage ved at trykke på det røde kryds i appen. Hvis kaldet skal omstilles til din kollega, skal du blot lægge dit opkald på som normalt, og nu er kaldet omstillet.